Hallo, hvordan går det? Velkommen til en ny episode af Tu Auxilia Farmaceutico. Denne gangen vil vi snakke om amoxicillin, hvad det bruges til, hvordan det tages, og nogle bivirkninger, som er vældig vanlige med denne medicin. Amoxicillin er et mye brugt og pålideligt antibiotikum, som hører til penicillinfamilien. Det er effektivt til at behandle mange forskellige bakterieinfektioner, fra luftvejsinfektioner til urinvejsinfektioner og hudinfektioner. Amoxicillin virker ved at forstyrre dannelsen af bakteriernes cellevægger, noget som svækker og til slut ødelægger bakterierne. Amoxicillin bruges ofte til at behandle infektioner som faryngit, otite media, bihulebetændelse, nedre luftvejsinfektioner, urinvejsinfektioner, hud- og blødvævsinfektioner og også til at forebygge bakteriel endokardit ved visse tandlæge- og medicinske procedurer. Hvordan tages det? Doseringen og længden på behandlingstider med amoxicillin varierer afhængig af infektionsalvorlighedsgrad og patientens egenskaber. Den tages vanligvis oralt i tablet- eller suspensionsform og kan gives med eller uden mad. Det er vigtigt at følge lægens instruktioner og fuldføre behandlingsforløbet, selvom symptomerne forsvinder før medicinen er opbrugt. Forholdsregler og advarsler. Informer lægen din om eventuelle allergier mod penicilliner eller andre antibiotika, før du starter behandlingen. Amoxicillin kan samhandle med andre mediciner, så det er vigtigt at informere lægen din om alle medicinerne du tager, inkluderet receptfrie mediciner og kosttilskud. Hvis du oplever en alvorlig allergisk reaktion, som pustevansker, hævelse i ansigt eller hals, søg lægehjælp umiddelbart. Bivirkninger. Som med alle mediciner, kan amoxicillin forårsage bivirkninger hos nogle personer. Vanlige bivirkninger inkluderer kvalme, opkast, diarré, udslæt, hududslæt og kløe. Hvis du oplever alvorlige eller vedvarende bivirkninger, kontakt lægen din.